Hej, jeg laver en Asgårds-video omkring nogen, der har stillet mig nogle spørgsmål på Facebook. Så Line Lauritsen har spurgt, hvad synes du om mig? Ja, du er en sjov person, og du er altid hyggelig at være sammen med. Man kan altid få et godt grin sammen med dig. Mit udseende fra 1 til 10, det bliver nok en stor 10'er. Og skal vi finde en dag? Ja, det skal vi da helt sikkert. Og så skriver Bjarke Rasmussen: Sig din rigtige mening om mig og mit udseende fra 1 til 10. Jo, min rigtige mening, det er jo, du er min bedste ven. Og jeg elsker dig, og jeg aldrig vil miste dig, og det ved du også godt. Og så mit udseende fra 1 til 10, det bliver nok en stor 9'er. Og så skriver Sevi: hvor meget betyder jeg for dig? Jo, du betyder meget for mig, selvom jeg kun har været i praktik med dig 2 gange. Så er du bare en super dejlig person, og du er ikke stille, du siger noget hele tiden, det kan jeg godt lide. Så skriver Sevi igen: hvad synes du om mig og mit udseende fra 1 til 10, hvad jeg synes om dig? Jo, du er bare en super dejlig person, og dit udseende bliver nok en stor 10'er. Og så skriver Melissa Bitteskov: og mig som din barndomsveninde. Ja, du er min barndomsveninde, og jeg vil ikke miste dig. Og jeg elsker dig overalt på jorden, og du kan ikke byttes væk. Og så skriver Stine Duelund Sørensen: hvad synes du om mit udseende fra 1 til 100? Det bliver nok en stor 50'er. Og hvad er egentlig for dig? Du er min hjerteveninde, og ved ikke rigtig, hvad mere jeg skal sige andet end jeg elsker dig, og jeg ikke vil bytte dig ud for noget. Så skriver Louise Jørgensen: hvor dejlig er jeg. Du er en super dejlig person. Har kendt dig i en måneds tid, 1,5 måned. Du er bare sød, og du er bare en, man ikke vil miste. Kæreste, vi er venner. Ja, hvis jeg en gang får en kæreste, så vil jeg det helt sikkert stadigvæk være lige så meget sammen med mine venner, som jeg plejer. Det vil ikke ændre på noget, at jeg har en kæreste. Din ærlige mening om mig: du er en super sød person, og så er du dejlig at være sammen med. Er du forelsket? Ja, det er jeg, og det er jeg i en, der hedder Niklas. Og det må I gerne vide. Ja, og så spørgsmål nummer 5. Jimmy Lian. Vi er Emil Wahl. Jimmy Lian er pænest og synger godt. Emil Wahl, han er også en okay pæn, men Jimmy Lian, det er sgu den første. Og hvad synes du om mig, mit udseende fra 1 til 10? Det bliver nok en stor 9'er. Og så skriver Maria Varsø Rosenkrantz Andersen: hvad synes du om mig? Jo, du er en meget flink person. Jeg har set dig et par gange, da jeg var mindre, men ellers ikke rigtigt. Og du virker sød og sådan noget. Er Simone Mini et eller andet pæn? Jeg ved det ikke, jeg kender hende ikke rigtigt, så det kan jeg ikke tillade mig at sige. Er jeg pæn? Jo, du er da meget pæn. Du er en meget pæn person. Sover du med sokker? Nej, det gør jeg ikke. Kan du lide nogen lige for tiden? Ja, jeg kan lide en, der hedder Niklas, og det må du gerne vide.